Gæst her i bilen i dag er Thomas Thomasberg, træner i Randers FC. Og før han gjorde trænerkarriere, så havde han jo en lang og flot karriere som spiller i blandt andet OB, men også FC Midtjylland. Vi skal snakke lidt med Thomas i dag om hverdagen som Superliga-træner, hans aktive karriere og mange andre ting også. Så kig med lige om lidt, når Thomas han sætter sig ind i bilen. Jeg har simpelthen nævnt, at jeg klemmer i ballen. Har du det? Ja, så det er rent faktisk, jeg kan løbe, og jeg spiller også lidt paddeltennis. Ja. Men lige når jeg skal ud og ind af bil og ned i sådan en bestemt stilling, så giver det bare sådan en lille javl i. Men det er den der iskastnerve, som jeg har altid grint lidt nogen af dem, der har snakket om det. Jeg synes ikke, det kunne passe, når man kunne lave alt muligt. Kan jeg synes, at jeg ikke er klar det, Jørgen? Jeg er i gang med lidt behandling. Ja. Men det er mere sådan lidt stræk på det, og så kan de ikke rigtig sige, om det tager 2 uger eller 4 uger. Men altså, jeg kan jo lave det, jeg skal. Nå, fedt, du kunne tage tid til det der mellem træningerne. Ja. Er det din datter, du træner her? Ja, det er det rent faktisk. Ja. Det er lidt af en tidsrøver, når du også har det. Ja, men jeg træner dem så kun en gang om ugen, og så er med til de kampe. Okay. Jeg er rent faktisk med i U16 Liga 1. Nå, det er rimelig ambitiøst. Ja, det er også, men vi er en af de få alle de andre licensklubber, dem der er med, så... Ja. Ej, så det kunne vi godt lige... Og dagens træning i Randers også overstået. Ja, den er klaret. I er klar til kamp i weekenden. Hvem har I? Vi skal til FCK på mandag. Skal I det? Ja. Dem har vi returopgør. Ja, dem har jeg jo godt taget på. Ja, det er første gang, jeg har med til at slå dem som træner her. Ja. Så det er... Ja, nu har vi vundet de 2 gange her i år. Ellers har Delmer også været mange dårlige oplevelser mod dem. Mm. Men vi skal snakke lidt om din karriere som aktiv spiller, men også din trænerkarriere. Kan du ikke lige starte med at fortælle lidt om sådan en normal uge for cheftræneren i Randers FC? Jamen den er i forhold til, da man var spiller, så er en del af arbejdstiderne er de samme, de er bare forlænget. Ja. Så sådan en almindelig dag, den foregår ved at køre lidt tidligt hjemmefra. Nu har jeg jo et stykke vej, så det er en time og et kvarters tid til Randers. Mm-hmm. Så jeg kører hjemmefra sådan lige omkring ved 7-tiden og ned på arbejde sådan lige omkring ved 8:30. Og så er det jo egentlig lidt forberedelse. Man lægger en ugeplan, som jeg lægger i forvejen, og så har vi jo et setup, hvor der er et par andre trænere, målmandstræner og selvfølgelig en sundhedssektor og en fysisk træner. Mm. Og så sidder vi egentlig og laver lidt forskelligt. Nogle gange er det lidt forberedelse til kampe, hvor jeg sidder og kigger både modstandere og også vores egen, som jeg laver. Og de andre har nogle andre opgaver, de gør, hvor det er delt lidt op nogle til de unge spillere. Og Rasmus Bertelsen har også ansvaret for dødebolde, så det sidder han også en del med. Er det dig, der sidder og uddelegerer alt det her? Ja, nu er det jo blevet sådan lidt en vane. Ja. Så det er mig, der sidder og uddelegerer det, der skal... Men det er jo sådan lidt i samråd med, hvad det er, vi gerne vil vægt. Men jeg ligger planen sammen med den fysiske træner. Han plotter noget ind, og så retter jeg den lidt til i forhold til det. Så har han det fysiske, som han gerne vil have med i løbet af en uge. Mm. Hvor der er hurtighedstræning, der er en del opvarmning, skadesforebyggende. Og så er der selvfølgelig også lidt konditionsring undervejs, hvis der ikke er mange kampe. Ja. Og så plotter jeg noget ind, og så har de andre lidt opgaver, og det kan være... Og det er egentlig noget af det, jeg synes selv, jeg er blevet lidt mere rolig og lidt bedre til med alderen. Det er rent faktisk at uddelegere det, så, ja. Så hvis der er både en opvarmningsdel og en possession-del, eventuelt også lidt taktisk, som der har været her i dag, hvor vi har lagt op til, at det skulle være lidt omstilling, og så er det egentlig assistenttræneren, der også sætter øvelsen op. Men nu er vi også ved at arbejde sammen i 3 år, så der ligger noget af det egentlig lidt på ryggraden, og så evaluerer vi selvfølgelig især efterfølgende på, om hvis der var et eller andet, der lige skulle rettes lidt til, eller vi synes, der var et eller andet, der kunne ramme endnu bedre ud fra de typer spillere, vi har. Har det været svært for dig at give det fra dig,
Fordi jeg tænker, når man starter op med at have fingrene nede i det hele, og så løbende sådan skal give det lidt fra sig. Jeg tror, det var svært i starten, fordi der følte man, at nu siger jeg næsten, at man havde så meget, man gerne ville af med som træner, og man synes man skulle have plantet. Men jeg tror, jeg har bare fået lidt mere ro i kroppen til at både uddelegere det, så jeg kan observere lidt mere og se, hvad gør folk. Om det nu lige er, nu siger jeg, lidt af det ene eller det andet, så kan de fleste ting udnyttes og bruges. Og så handler det jo endnu mere om, at du har fat i de mennesker, du arbejder med, også dem, du arbejder sammen med, så kan du give også en del væk, så føler de selvfølgelig også noget ansvar og noget samhørighed omkring de ting. Og så er det lige så meget det der med spillerne. Altså, jeg tror egentlig, at der kan være mange planer, der kan lykkes, hvis du har dine mennesker med, du arbejder sammen med, så det er lige så vigtigt, at de er med på det. Hvor jeg nok har, nu siger jeg, været lidt for taktisk nørdet, og måske ikke haft nok ro til at kunne se nok ind i mennesker, hvad det er, de har brug for at de kan lykkes. Er det det der menneskelige, altså mandskabsplejen, er det det der, altså nu har jeg snakket med Peter Sørensen også, han siger, at det er det, der tænder armen mest ved trænergærningen. Eller kan du bedre lige at være ude på banen, eller er det en... Jamen, det er nok en god blanding, og så tror jeg, det vigtigste er jo den der kick, man får op omkring, når man bliver lidt bedømt hver søndag. Er det godt eller skidt, det du har arbejdet med hele ugen, og det du har forberedt dig på? Ja. Og så sådan lidt kulmination af, når du står i omklædningsrummet lige efter kampen, hvor du kan mærke, nu siger jeg, sådan lidt en lettelse, glæde, eller en skuffelse og en frustration, både måske nogle gange på egne og også på spillernes vegne, ikke, over at tingene ikke er lykkes. Den tror jeg vil komme til at savne ligegyldigt, hvad jeg ellers skulle lave, fordi den er jo sådan lidt ekstrem, og det ved du også lidt selv. Ja, ja, ja. Den der følelse lige efter, hvor man ligesom, at det man har gået og forberedt sig på, enten i en uge eller længere tid, om det nu lykkes eller ej. Så det, jeg tror egentlig, det er det, der sådan mest holder mig i gang, og så er det selvfølgelig også det der med, at man kan se, at der er nogle personer og mennesker, der lykkes omkring dig, både spillere og også selvfølgelig din assistent og andre trænere. Og så tror jeg også bare, at jeg har fundet ud af, at folk er jo ikke ligesom mig. Nej. så noget af det, jeg måske blev lidt motiveret af, eller noget af det, der kunne tænde mig under kampen, det er jo slet ikke det, måske der er andre, der tænder på, så du skal ramme endnu flere ting ved den enkelte, og så selvfølgelig finde sådan en eller anden fælles ramme og en eller anden taktisk grundlag, der gør, at vi alle sammen, vi kan være inden for de rammer, men være plads til, at vi er forskellige, for det er vi både spillemæssigt og som mennesker. Og så kan få det ligesom til at kulminere ved, at, og der synes jeg ligesom, jeg har fundet ud af den der ærlighed og respekt for hinanden. Det er ikke sikkert, vi er enige om tingene, men spillerne ved selvfølgelig godt, det er mig, der bestemmer, men kan vi komme derhen omkring, hvor at vi har et eller andet fælles grundlag, så tror jeg, det er lidt at komme igennem især dårlige tider. Er det noget, der er kommet her, efter du blev en træner? Har du svært ved det, dengang du spiller det her med, at det var måske ikke alle, der havde samme vindermentalitet som dig? Eller? Nej, jeg ved ikke, om jeg havde det svært. Jeg tror, jeg havde svært ved, at jeg ikke selv kunne få lov til at være i orkanens øje. Altså, det er det jo lidt, nu står du for 11 personer, eller for et helt hold udenfor, når du er træner og som spiller. Altså, der var det jo din egen opgave, men jeg var også sådan indrettet, i og med også den position, jeg havde, og den måde, jeg skulle også have de andre til at hjælpe mig, for jeg kom til at se godt ud, og forholdet kom til at se godt ud. Ja. Så jeg havde selvfølgelig sådan lidt en opgave som spiller, men den er bare stadigvæk helt anderledes som træner, fordi der skulle du have nogen til at udføre, der kunne du være med til at udføre det helt konkret inde på banen, og når du, dengang du var spiller. Det tog mig lidt tid, hvor det var heller ikke mig som spiller, det var heller ikke mig, der satte de andre af, jo, eller skulle sørge for at have nogen inden for bænken, det var jo andre, der bestemte det. Ja. Så der var jo en eller anden magtbalance, der er der som træner, som ikke var der som spiller. Hvordan så du den her til dig? Ja tak. Drikker faktisk et kvart. Vidste du tidligt, at du ville gå over i trænergærningen? Jeg tænker på, altså, jo nærmere du er, du nærmede dig din slutdato som aktiv, vidste du så ret tidligt, at du ville afprøve dig selv der? Ja, det vidste jeg godt, men jeg vil også ligesom sige, at jeg blev også prikket på skuldrene af en vis herre, Jens Ørregård i Midtjylland, han synes, mine lønkroner de godt kunne gå til noget andet. Jeg bare sad oppe i styrkerummet det sidste år. Ja. Så jeg havde jo lavet en 5-årig kontrakt og havde stadigvæk lidt over 3 år tilbage, da jeg fik en skade som 29-årig med springerknæ, som jeg egentlig ikke kom af med, før jeg rent faktisk også var med til at være træner for dig. Jeg selv kunne få lov til at spille også lidt med, både til træning og lidt for anden holdet, men jeg var godt klar over, at det skulle gå den vej, for det
det lå allerede en lille smule i kortene, da jeg lavede min sidste kontrakt i Midtjylland, at det skulle jeg prøve af. Ja. Også fordi jeg som type, som spiller også var den der sådan lidt forlængede arm også for træneren, så den havde jeg godt set komme om. Sådan lige var en eller det var jo svært at spå om, men nej, det har jeg ikke, det har jeg hverken fortrudt eller været skuffet over. Ja. Men jeg har også lært en masse ting både omkring mig selv og omkring det at stå i spidsen for så mange mennesker. Ja, det er jo et lederjob, kan man sige. Det er tilsvarende et lederjob i en stor virksomhed. Ja. Og mange folk under dig. Og hvis man ikke kan få det til at fungere, jamen så ender det jo med et eller andet slutprodukt, som ingen af os ønsker. Så jeg skal have en masse til at lykkes for, at jeg også selv kan lykkes. Og det er det, der er den vigtigste opgave. Og det er jo både i forhold til de trænere, som jeg arbejder sammen med, men selvfølgelig også spillerne. Men også hele organisationen, for jeg synes, det er en vigtig del, at man ligesom kan lave et fællesskab og en platform, selvom den skifter jævnligt og også årligt, så synes jeg, det er vigtigt, at man får noget fællesskab og en eller anden fælles fodslag, både i omklædningsrummet, men også i hele klubben. Mm. Fordi jeg tror på, at det giver de procenter, som hvis man er helt ens, eller har de samme budgetter, så er det det, der kan gøre forskel til sidst. Og nu er det jo lidt lettere at sige også her, når det har gået og skåret i år, men det synes jeg rent faktisk, det er en del af Randers' succes her, fordi vi har ikke helt de samme midler som de andre, så vi har sgu hentet nogle procenter et eller andet sted. Ja. Har glæden ved at ende i top 6, har den været større end, og nu er det ren utopi, men har glæden været større ved at ende i top 6, end skuffelsen over inden i den nederste del? Nu endte så i den nederste del, men altså, det kan da godt være lidt svært at svare på, men hvad var målsætningen inden? Jamen, målsætningen var, at vi skulle klare frisag. Det har den været alle tre år. Ja. Inden jeg kom til Randers, der havde klubben jo lige været i sådan en af de der nedrykningskampe, uden de nåede i den alt afgørende. Så, så det var jo lidt at stabilisere. Så havde vi en eller anden vision om, at top 6 det skulle være målet, men så skulle økonomien jo også følge med i forhold til det. Og det gør den ikke endnu. Vi kan håbe på både med nogle spillere selv og med at lave de rigtige resultater, som vi har gjort i år, at så kan vi snige os op omkring og komme væk fra nedrykningsstriden, men målsætningen har rent faktisk været at klare frisag i alle de tre år. At vi så er endt i top 6 i år, det er jo kun ekstra fedt efter to andre år, hvor det er mislykkes næsten på målstregen. Mm. Og så er det jo dit job som træner, og jeg tænker ikke, det er ikke noget problem at få motivation og holde motivationen hos spillerne, men man kan måske godt få den her lidt tilbagelænede følelse. Nu har vi klaret frisag, eller hvad man kan sige, nu ja. Rykker vi i hvert fald ikke ned. Altså, hvordan motiverer du dem til næste step? Altså, fordi man kan sige, at fire af de seks hold, der er deroppe, det vil være en kæmpe skuffelse, hvis de ikke ender i top 3. Ja. Så hvad er målet nu for Randers FC? Målet er, at nu er vi med i pokal semifinalen, så målet er selvfølgelig, at vi gerne vil gå hele vejen der. Nå først finalen og komme i Europa ved en sejr. Mm-hmm. Og så er der jo den anden måde, man kan komme i Europa også, hvor at Danmark i år har 5 pladser. Hvor at pokalvinderen, hvis den også er med i top 4, så kan man få også via en 5. plads komme ud og spille om det, eller bare ind i top 4 og så få en placering. Så vi vil gerne i Europa den her gang. Mm. Med 5 pladser, og vi er med i top 6, så synes jeg, der er en god forudsætning. Der er også stadigvæk 3 af holdene, der er med i pokalen, som er i top 6. Ja. Så det går vi 100% efter nu, når det er lykkedes os at komme derop. Hvem er de her i? Vi har AGF i semifinalen allerede her næste torsdag. Ja, det er det. Og nu har vi heldigvis godt tag på den, så det håber vi, det holder. Mm. Med 2 pokalsemifinaler her i træk, 2 torsdag. Og det er jo også bare ekstra fedt, at der rent faktisk er en mulighed i begge turneringer. Ja, bestemt. Hvad hedder det? Dansk fodbold, det kører helt vildt godt lige i øjeblikket. Mm. I hvert fald på landsholdsplan. Følger Superligaen med, efter din mening? Altså jeg vil sige lige nu, der tror jeg, at vi har ramt noget ekstremt med landsholdet U21, når jeg selv sidder og set også et par af kampen, og både spille til 0 og vinde alle 3 puljekampe blandt de 16 bedste, også nu, blandt de 8 bedste nu mod store nationer, og kigge mig på de nationer, der var videre nu, endte England med at ryge ud, og Kroatien ryge videre, men ellers er det jo kun, altså det er jo kun store magterne, Italien, Tyskland, Spanien, Frankrig, så det er jo alle de store, der er med, Portugal, og vi er oppe i det lag, det et udtryk for, at dansk fodbold har rykket sig rigtig meget helt tilbage fra der, hvor ja, nu kan vi snakke, fordi jeg var i Midtland, hvor akademierne startede, ikke? Og det tror jeg ligesom det har gjort, at
der er blevet endnu bedre muligheder, fordi vi er gode til at organisere ting i Danmark og give muligheder, hvis de rammer bliver sat op. Mm. Og det tror jeg rent faktisk, det har været med til at rykke hele dansk ungdomsfodbold. Og derfor ser vi også både et A-landshold i dag og et U21, som klarer sig fantastisk. Fordi jeg synes jo ikke, det er jo ikke noget med held eller tilfældigheder for begge hold. A-landsholdet kører også bare i grov træk Østrig over, især i anden halvleg, og spiller noget godt fodbold. Og har nogle spillere, og jeg synes jo, det er forskellen fra endnu tidligere, da jeg især selv spilte, men altså, der er bare nogle spillere med nogle individuelle færdigheder, som der ikke kun er en 2-3 er på holdet, men dem er der mange af, så den fart og teknik, som vi nogle gange snakker om, vi manglede, den er også blevet flyttet med, nu siger jeg, alle de kunststofbaner, som vi har kunne træne hele året rundt. Du har nok også prøvet at løbe rundt på sandbaner og knoldede baner, som altså, det gjorde jo i hvert fald, at du ikke kunne øve den tekniske del og den tempodel, som de andre havde mulighed for hele året rundt, og der er vi helt sikkert indhentet noget, og derfor ser det også sådan ud i dag, at det er noget af det bedre i Europa, uden det sådan skal være jeg tror, det ikke bliver en selvfølge, vi i blandt de 8 eller 10 bedste, men vi kan snige os deroppe omkring og sætte nogle lande efter os, som måske ikke er nogen selvfølge. Klubfodbolden, ikke, man altid diskutere, hvor den er hen i det. Den er jo nok lidt flere skridt efter, fordi der er også noget med noget økonomi. Ja. Som gør, at udlandske klubber stadigvæk vil kunne hente de bedste danske spillere, og også nogle lande, som måske ikke har de bedste nationale spillere, men så kan købe sig til noget. Men der synes jeg jo egentlig også, at vi ligger fornuftigt med. Vi er blandt de 15 bedste stadigvæk, og det synes jeg, det skal også ligesom skal være målet, at vi er der omkring. Mm. Ja. Dengang du selv slog igennem, det er jo rigtig mange år siden. Ja, det. Hvad er forskellen på spillerne og det der forventes af dem kontra nu, når en ung spiller kommer igennem nulløjet? Altså, hvad kigger I efter hos en ung spiller i dag? Jamen, i dag der er der jo så meget mere, nu siger jeg, opmærksomhed, og der er individuelle udviklingsplaner og kampe, hvor du får set alle dine detaljer igennem. Jeg har jo så også aldrig set en aktion fra min egen karriere, fordi det var ikke noget, man brugte der. Altså, nu stoppede jeg selv i 2004, og der var ikke alle de systemer, hvor man kan måle både den fysiske formåen og kan se og klippe alt muligt sammen. Altså, der var det på en anden måde, det blev gjort. Så i dag, de blev plejet rigtig godt. Mm-hmm. Og det er selvfølgelig også et eller andet sted en proces, der kan give noget udvikling individuelt, men også som hold. Fordi vi kan sidde og, nu siger jeg, nørde endnu mere i det. Jeg tror, som forventninger sådan er nogenlunde de samme. Altså, det er bare i et andet målstok. Mm. Bliver de plejet for godt? Ja, nogen af dem gør. Ja. Så der er måske nogen af dem, der sådan lidt ryger i nogle fælder, i og med, at vi er gode til at tage os folk her i Danmark, og når man så kommer især til udlandet, uden jeg helt ved, hvordan det kører alle steder, men så har jeg sådan en fornemmelse også for de spillere, jeg hører, at der bliver man lidt overladt til sig selv. Mm. Og der er der ikke en, der lige står og måske tager en snak med dig, enten om det fodboldmæssige eller med det menneskelige. Mm. Og jeg tror også, det er derfor, at nu ser jeg dansk træner også lidt uden for grænserne, uden for landsgrænser, fordi de har fulgt, nu ser jeg, lidt mere med tidens trend. Og derfor er der lidt flere, der er ved at få lidt succes, fordi det handler om arbejde med mennesker i dag. Og det gør det også i flere lande. Der er ikke, jeg tror, den der gammeldanske tyske stenmentalitet, hvor den stærkeste bare overlever, den eksisterer på et eller andet niveau, men jeg tror, den er blevet mere menneskelig. Ja. Ja. Man har ambitioner som spiller, og det har du helt sikkert også som træner. Ja. Og du skal ikke sidde og sige nu her, at du er på vej væk fra Randers FC, men hvor langt rækker de her ambitioner her? Hvor vil du gerne prøve dig selv af i udlandet for eksempel? Altså, jeg tror, jeg har haft det lidt ligesom spiller, så kan vi sige, der er noget, jeg kun inden for landets grænse, i og med, jeg kun spillede i AaB og Midtjylland. Ja. I 5 år næsten begge stederne, og spillede lidt over 300 kampe til sammen for de to hold. Men jeg tror, jeg har taget det sådan lidt, at det kommer, hvis du gør det godt der, hvor du er. Mm. Du kan lægge alle mulige karriereplanlægninger og bestemme dig lidt for, hvad du vil, men det handler vel om, hvad du gør hver eneste dag for at forbedre dig og gøre dit bedste, og laver du så resultater og gør det godt. Så er der nogen, der opdager det, og nogen, der holder øje med det, og så kommer det næste skridt også. Jeg har jo både som spiller og også som træner sådan oplevet lidt begge dele. Altså som spiller, hvor at jeg var ikke den, der blev valgt først til i OB, og var nede i en Danmarksserietrup og kæmpede der lidt over et års tid, halvanden. Nåede så at spille en masse sæsoner i OB, inden jeg egentlig også røg af holdet op.
og måtte så en tur i første division med Midtjylland, der de blev dannet i 99, og kom så med i den bedste række og vandt også medaljer der. Du er med fra starten af i Midtjylland? Ja, ja. Okay. Sammen med Martin Nielsen og Peter Sand var vi de første indkøb, så vi stod jo den første træningsdag i Midtjylland, hvor at, jeg tror der var 7 eller 8 i Herning-tøj og en 7-8 i Ikast-tøj, og så var der også 3, der havde vores eget på, fordi det blev så næsten hen over natten, eller i løbet af meget kort tid, der skulle det besluttes, at der skulle være en klub. Ja. Så det var med til, det var egentlig også fedt at kunne være med til at bygge op. Ja. Men så som træner også, der har jeg også prøvet det. Altså egentlig fra assistent under Erik Rasmussen, da jeg måtte stoppe i 4 år, så blev jeg sat i spidsen for en af Danmarks største klubber, Midtjylland, til at starte med. Mm. Og set i bakspejl så det for tidligt. Var det for stor en mundfuld? Eller? Ja, det var det. Altså jeg var ikke klar til det. Hverken som træner eller som person der. Men det har vel også givet dig noget sidenhen? De er slet ikke i tvivl om. Altså, det har været med til Danmark. Ja, præcis. Og derfor ville jeg også stensikker igen, hvis jeg stod i samme alder, som kun var 33, der, så ville jeg have taget det. Fordi det gav mig nogle erfaringer og noget hår på brystet, som jeg ikke ville kunne have fået andre steder. Mm. Og det så endte sådan lige en omvej, inden jeg så nåede egentlig deroppe, hvor at, jeg synes stadigvæk, det er aller sjovest at være. Det er selvfølgelig omkring toppen af dansk fodbold, men det handler stadigvæk om for mig, at den tid, jeg var i Jørgen og Fredericia, det var stadigvæk fantastisk. Mm. Fordi jeg havde det godt der, og jeg havde det godt sammen med de mennesker, jeg var, og de spillere. Og det er jo et eller andet sted, så er det jo bare, ja, at jeg rammer belyset der endnu mere, især i Superligaen. Og det har jeg det også fint med, men der er jo stadigvæk mange af de andre opgaver, det er jo stadigvæk de samme. Der er bare ikke samme fokus på det. Mm. Og hvordan har du det med al den opmærksomhed, der er omkring? Også din person, altså, for du er jo ikke, man kan sige, du er jo ikke en stille træner, når du står ude på, og der er nogle gange, hvor der kan være nogle sammenstød, fordi der er også nogle af de andre trænere, der er sådan lidt højt råbende, ikke også? Hvordan har du med al den opmærksomhed, der er omkring din person? Jamen, den har jeg det fint med, fordi det er egentlig det bedste, tror jeg, det er, det er egentlig ikke noget, jeg sådan rigtig spekulerer over eller bruger krudt på. Jeg er selvfølgelig bevidst om, at især når vi optræder efter kampen, og jeg ved noget af det, det er selvfølgelig bliver skrevet og vist, så er jeg selvfølgelig opmærksom på omkring, hvordan det er, at jeg gebærer mig, men det er egentlig ikke noget, jeg spekulerer, så det er egentlig en naturlig ting, så det er ikke noget, jeg skal bruge sådan ekstra krudt på. Nej. At jeg så på de seneste par år er blevet endnu mere bevidst om, at jeg måske kan være med til at påvirke tingene både omkring mig selv og omkring mit hold og klubben. Og derfor prøver jeg selvfølgelig på at plante ikke nogen usande historier, men egentlig sørge for, at man får fortalt nogle ting, som man måske synes er rent med rette. Vi er en del år i Randers også blevet sådan lidt beskyldt for at spille lidt kedelig fodbold og et betonforsvar, og hvor folk kun bruger musklerne og spiller på returbolde. Og når vi så ved, at vi har nogle statistikker med, så er vi bombarderet ind i medierne med dem, hvor vi ligger i toppen af antal afslutninger og åbne chancer. Vi har også scoret et godt antal mål, altså, så det har jeg jo prøvet på at påvirke hver eneste gang, og så også få folk lidt for øjnene op for, at der rent faktisk er nogle teknisk rigtig gode typer, og lige nu der har vi det bedste hold, jeg har haft i Randers, rent teknisk også, en Vito, Tosin Kehen og en Mathias Greve, plus vores forsvarsspillere, Simon Piercing, og vi har Simon Graves, altså det er dygtige fodboldspillere, at de stadigvæk kan kæmpe, det er jeg stadigvæk glad for. Fordi det er bare en god egenskab. Ja, det er det, oven i dans. Men egentlig, at man rent faktisk, jeg vil ikke sige, at vi snyder medierne, men man rent faktisk bare sørger for, at de bliver opmærksom på det, vi rent faktisk synes, der eksisterer. Fordi at de er jo ikke lige så meget nede i tingene, som vi er. I og med, at de ikke ved hverken, hvordan vi træner, eller ser måske alle vores kampe. Men de sidder trods alt og formidler et budskab, som den almindelige ser, eller fodboldtilhænger, skal bedømme. Og også en gang imellem får en eller anden mening omkring. Altså jeg har jo oplevet også nogen, der siger mig, I spilte godt en dårlig kamp, siger, har du set den? Nej, det har vi ikke, men det har vi da hørt. Og det er jo sådan lidt, nå okay, så hvem er det så, der giver den mening omkring den enkelte person, eller omkring en træner eller et hold? Så det er vigtigt for dig og for Randers FC at få det formidlet ud, men i sidste ende, så er det jo vinderne, der har ret. Man kan sige, I er jo i hvert fald en af vinderne. Ja, men jeg synes ikke, vinderne har, og jeg ved godt, det ofte bliver så, men jeg synes ikke, vinderen har mere ret, end at jeg har jo prøvet, nu siger jeg i grov træk, det samme stykke arbejde, og rent faktisk tabt, som man også gør, når man vinder. Så det er jo ikke sådan, jeg tænker, hold det fast, jeg skal lave et eller andet helt radikalt om. Og så tænker jeg også, hvis de kommer nu om 2 kampe og siger et eller andet, jamen, så hvis vi har tabt dem, jamen, så er det ikke fordi, jeg tænker, så skal vi til at finde på et eller andet andet. Men du vil hellere spille en dårlig kamp og så vinde frem for? 100%. Ja, ja. Jeg vil også hellere blive mester ved her. Nu siger jeg at stå og låse bolden, ikke, hvis det var det, jeg troede på, men altså, det er jo en del af
nu siger jeg både underholdningsbranchen, og så også rent faktisk det, jeg selv kan lide ved fodboldspillere. Mm. Altså det er jo, nu siger jeg, glæden og passionen ved, at der er også noget, der går op i en højere enhed. Ja. Og også, hvis det er det, der er muligt et eller andet sted, også er godt for øjet. Mm. Så selvfølgelig prøver vi også på det, men i bund og grund, så er det stadigvæk mit vindergen, der fylder mest i forhold til det. Og jeg ved også, der er ikke mange, der får blomster for at spille 10 gode kampe, hvis de taber alle 10, hvis de ikke kan dække op. Og vindergen, det er jo noget af det, jeg husker fra dengang, du selv spillede, for vi nåede jo at spille nogle kampe imod hinanden i hvert fald. Du var med til at vinde 2 mesterskaber. Mm-hmm. I OB, ikke også? Ja. Hvordan var det som ung mand at komme derop? Ja, det var jo med Ib Simonsen og Søren Dorst og dem der, var det ikke det på det tidspunkt? Altså det første, det var jo... Ja, Morata var endnu, ikke også? Ja, ja. Jeg tror aldrig, jeg nåede at komme til at nyde det nok, men det er nok også noget, man først opdager efterfølgende. Ja. Jeg har stået som dreng på Aalborg Stadion og set en masse kampe, også tidligere end nogle af de, jeg rent faktisk selv kom til at spille sammen med, men Søren Thorst, Torben Bøje, Ib Simonsen. Mm. Og det var en af lokale nordjyske spillere, Henrik Rasmussen, Peter Rasmussen, Erik Bo Andersen, der var hentet. Mm. Han var godt nok ikke fra Nordjylland, som og så havde vi hentet Jens Madsen, så det var... Altså, det var spillere, jeg selv havde set en masse år, hvor jeg har stået også, nu siger jeg, som knægt og ung mand og fulgt med det. Og så lige pludselig være en del af det. Men det kan også være, det var godt, det ikke gik op for mig på den måde. Ja. Jeg var ikke decideret fast starter hver eneste gang, men jeg spillede et stort antal kampe, især det første mesterskab. Og det, altså, det var bare jo fri for hele Nordjylland. Fuld hus de sidste 3-4 kampe. Og jeg kan mindes også en kamp, vi spillede mod Brøndby i august, hvor der var 21.000, og folk kunne ikke få lov til at komme ind på stadion. Og vi endte med at vinde 4-1. Mm. Altså det er jo sådan en oplevelse efterfølgende. Og det var en hel sæson, hvor man bare opnåede noget ekstremt, som bare ikke lå i kortene, heller ikke før sæsonen, at vi skulle ende sådan, som vi gjorde. Og det var ikke... Var du da også, da I spillede Champions League? Ja. Ja, den første. Jeg var med, sad på bænken over i Dynamo Kiev, hvor vi endte med at tabe 1-0. Reb og Shevchenko. I front, så blev vi totalt udraderet på Aalborg Stadion 4-1. Men det var så der, de blev udelukket? Det var derfor, at dommeren havde fået en pelsu, ja. som var lidt dyr. Og de havde rent faktisk spillet den første gruppekamp, og blev så smidt ud, og så kom vi med. Ja. Og det var bare en ekstremt fed oplevelse. Lidt ærgerligt over, når du nok prøver at spille på endnu større adresse, end det er noget det, men vi måtte desværre kun at møde Porto, som var portugisisk mester, og Nantes og nede i Panathinaikos. Det var stadigvæk fed oplevelse, men stadigvæk som stor fodboldelsker, så havde jeg nok lige håbet på, at man kunne have stået i Liverpool United, eller Real Madrid, eller Barcelona, ikke? Det er jo det, der har været cremen af fodbolden, og kunne få lov til også lige at have mødt en modstander af den kaliber. Ja. Men det var stadigvæk en ekstrem fed oplevelse. Ja. Det er de færreste fund, der har fået lov til at spille i Champions League. Ja, og nu er det også nogle gange folk, de snakker lidt om den der økonomi, eller man helst ikke vil snakke omkring den, hvad det er. Jeg ville godt røbe den første kontrakt, jeg var på i OB, hvor jeg samtidig var elev på ved kommunen, der fik 7.500. Ja. Og så kom ind i Champions League. Det gav så nogle flere penge end det, men også bare få lov til at spille der. Det var ekstremt fedt der. Jeg kan huske, at Sepp Piontek, han havde fortalt, men han kunne ikke få lov til at få de penge med af banken, at det var de her, vi så kunne vinde, fordi det var nogle helt ekstreme summer i forhold til det, man normalt spillede om. Mm. Men altså, det var stort både for OB og også for mig, som... Ja, jeg var kun 20 år der. Mm. Er der nogle ting, og jeg tænker, at de fleste, der stopper med at spille fodbold, de tænker tilbage på deres karriere. Er der nogle ting, du ville ønske, du kunne have gjort anderledes? Ja, vi var lidt ind omkring. Jeg kunne nok godt tænke mig, at nu siger jeg, at prøve rent faktisk at spille i et andet land. Ja. Om det så havde, nu siger jeg, været Sverige eller Norge, eller hvad nu, talentet det kunne række til det. Men det for lige at få lov til at komme ud af landet og lidt andre stadion, så og møde en helt anden møde helt andre spillere, måske også en anden kultur. Var muligheden der? Nej, det var den ikke. Nej. Den har rent faktisk aldrig været der, og så er jeg jo sådan lidt tryghedsnarkoman, så indtil jeg egentlig sådan havde en fornemmelse, at der ikke var mere at komme efter i OB, så røg jeg til Midtjylland. Og Midtjylland, der jeg laver en 5-års kontrakt, der har været der i 1,5 år, så men der var ikke nogen, der ville købe mod af de kontrakter. Så det har der rent faktisk ikke været, men sådan set i bakspejlet, der tror jeg godt, jeg kunne have tænkt mig at have haft en oplevelse, at de havde været lidt andet sted end de samme stadion, så de samme spillere, man lidt mødte i en masse år, der selvom jeg stadigvæk også godt kan blive begejstret, når at der nu er mange mennesker også på stadion i Danmark, og også af de kampe, der er der. Ja. Og de der folk, dem savner vi på stadion, det er også? Rigtig meget, ja. Rigtig meget.
det er lidt træls, man kan stå og høre Glenn og David, når man møder dem eneste gang så tydeligt. Men hvis du bliver ved med at gøre det så godt, som du gør det som træner, så kan det jo være, at du får den her udlandsstrøm opfyldt på et tidspunkt. Jeg tror, jeg har skrevet nogle spørgsmål til dig. Ja, det har du også. Jo. Den bedste medspiller, du har haft i de to klubber, du har spillet? Ja, altså jeg synes, der er lige sådan to, der sådan falder mig lidt ind i de forskellige klubber der. I Midtjylland, selvom det var kort tid, og ham havde jeg også som træner. Og selvom han var en lidt speciel fyr, så var der bare noget talent og noget kvalitet i Mohamed Zidane. Det var voldsomt, også når man prøvede at træne og stå over for ham, altså så var han næsten umulig at få bolden fra, at han så en gang imellem, nu siger jeg, enten overdrev driblingerne lidt, men det var bare et voldsomt individuelt niveau, og det fandt man også ud af efterfølgende, at han nåede at komme til at spille i Dortmund, ikke? Så skal man også være dygtig. Ja. I OB var det sådan lidt andre spillere, det var rigtig tekniske spillere, der var deroppe, holdspillere, men der var en Peter Rasmussen, vanvittigt dygtig spiller, nåede også på landsholdet, scorede også, jeg tror da Danmark de vandt den der King Fat Cup over Argentina, hvor Maradona var med. Men han havde bare så stor fodboldintelligens, og var så let at spille sammen med, så det var en af dem, hvor jeg bare tænkte, når man havde bolden, jamen kunne man bare sende den videre til ham, så vidste man, at den var i gode hænder. De er dejlige af bolden. Ja, det er de. Altså, så de to, det er sådan lidt, dem jeg synes, der sådan skiller sig lidt ud, selvom der har været mange dygtige. Ja. Bedste modspiller, eller sværeste modspiller hedder det vel? Ja. Jeg siger ikke dig. Nej. Men du var heller ikke rar at spille over for, det var lidt andre. Vi spillede vel også sjældent sådan direkte over for hinanden, tænker jeg. Du har lagt nogle gange, hvor jeg sådan lidt som defensiv midt skulle have lidt et øje alt efter, hvor du spillede hen i sådan. Men så har jeg ikke spillet i diamantform på et tidspunkt, hvor du var på eller sådan en offensiv midtbane. Jo. Eller kant, hvor du skulle trække lidt ind i banen. Jo, hvor i Silkeborg. Ja. Der havde jeg sådan en offensiv rolle. Ja. Men ellers var det sådan en, altså det er jo det, der blev lidt anderledes i dag. Altså jeg sad og spekulerede lidt over det, der også havde skrevet, at man, hvem var det? Så tænkte jeg, der var egentlig mange typer lidt af det samme, som jeg også selv var på en eller anden måde. Sådan ikke super hurtig, men alligevel en god fodboldforståelse. Og dem synes jeg dermed, at der er flere af i dag, hvor man tænker lidt, den fart, den kan gå ondt, også inden central. Kim Vilfort spillede over for nogle år. Det var godt nok i hans sidste år. Han var bare irriterende, fordi det var ligesom om, han var et lille skridt foran. Ja. Og ikke fordi han var vanvittigt hurtig, men læste bare spillet så godt, og uden det så sådan elegant ud, så var han bare ligesom om, han bare havde det ekstra gear. Og det, hvis man også kigger på karrieren, så kan man jo måske også godt forstå, men han var i hvert fald spillet over for en 8-10 gange, og ham synes jeg bare, han var. Man synes, man havde sådan rimelig styr på dem, så havde man alligevel ikke. Både fordi han kunne takle og erobre bolde, men også fordi han kunne noget offensiv. Så ham synes jeg, han var træls at møde. Nu havde Brøndby også et fantastisk hold på det tidspunkt, så de var i det hele taget rigtig svære at møde. Men ham synes jeg, han var ekstra god. Ja. Sidste spørgsmål. Den største fodboldoplevelse, og du må gerne tage din trænerkarriere med. Jamen der er jeg egentlig ikke i tvivl. Altså, det var den kamp, hvor jeg fik lov til at starte ind, hvor vi bliver dansk mester i OB. Fyldt stadion derop, møder AGF. Vi kan selv afgøre det. Brøndby kan også nå at indhente os, hvis vi smider nogle point. Men at selv afgøre det, der er fuld hus og vinde 4-0. Så det er sådan den enkeltstående, den kamp, der står klarest. Også selvom det har været Champions League-kampe, pokalfinaler, dem har jeg desværre tabt. Dem jeg både har været med i som spiller og også som træner. Men den står klart, den der kamp, fordi der blev det hele afgjort, og også til en titel, så den tæller jo også rigtig meget. Så jeg synes, den kamp, den skiller sig ud, og så kommer der en masse i, som er sådan lidt svært at prioritere. Ja. Det er fedt, når det kulminerer på næsten sidste spilledag. Jamen, det er det. Altså, alt det, der man lader op til, og så når det lykkes, altså det er bare en stor dag for så mange også. At rent faktisk, det er jo det, fodbold kan. Altså, det er jo det fællesskab. At man rent faktisk, samle folk. Ja, at man rent faktisk har en masse, man kan fejre det sammen med. Hele OB, så var I gaden. Vi var i gaden, og vi blev kørt rundt i byen i en bus, åben bus, hvor der var, jeg tror de samme, der var 30-40.000 rundt omkring i byen. Og endte inde i Jomfru Ane Gade, som også festede en søndag. Ja, fantastisk. Ja. Tusind tak for din tid. Men det var sgu ikke, det gik hurtigt. Ja. Men det går altid hurtigt i et selskab. Ja, men det gør det. Når snakken går på fodbold. Ja. Så tusind tak. Yes, jamen. Og god vind i weekenden. Tak. Og også god vind fremover. Ja, tak. Det bliver spændende at se, hvad I kan føre det til her i slutspillet. Ja. Yep, jamen. God påske. Ja, tak i lige måde. Så vi kan komme ud af bilen. Ja. Pas på ballen nu. Ja, hej. Hej. Yes. Mine damer og herrer,
Thomas Thomasberg. Snakken kom nok til at handle lidt meget om hans trænergerning, men jeg synes, det er vildt spændende, og det fylder jo også rigtig, rigtig meget. Så han har opnået rigtig meget, så det var spændende at høre om. Men også hans spillerkarriere, som jeg også har budt på en masse ting, og som han lige berettede om her til sidst, Danmarksmesterskabet med AaB i sidste spillerunde, fyldt stadion, fejring i Aalborgs gader. Så det var interessant, og jeg håber også, at I synes, det var interessant. Som altid, tryk nu på den her røde subscribe-knap nede i bunden her. Men ellers så skal I have tusind tak, fordi I så med. Tak for i dag.